Mit navn er Kasper, jeg er 24 år, jeg har lige bestået multimediedesignuddannelsen her på 46H i Køge. Og jeg har været i praktik i New York, hvor jeg sammen med min kæreste og kollega har valgt at tage det over for ligesom at prøve at få lidt mere styr på de ting, vi har lært ude på skolen. Og mit speciale, det har været at lave film, hvor jeg sammen med Centropa Works sender os afsted. De havde noget materiale, som de lavede i 2005 med 3 andre multimediedesignere, der ikke blev til noget. Så der tog vi over med en masse gå på mod, og det var ekstremt spændende også kulturelt. Vi lærer nogle gode ting ude på skolen, og vi har nogle, ja, ikke for, nu kan jeg høre, ikke er fedt nok, men, men altså, vi har haft nogle gode undervisere, som er rigtig gode i deres specielle felt. Og det har jo så også været med til, at vi, selvom vi har en bred uddannelse, så får vi alligevel nogle kompetencer, som fungerer rigtig godt. Jeg har specialiseret mig med grafisk design og organisationens visuelle identitet. Og der mødte jeg nøjagtigt det samme med, at man mødte den der konflikt med rangsystemet. At jeg var studerende, og hun var chefen, der vidste, hvad hun ville have. Og det samme oplevede jeg, at hun havde en anden grafisk designer på opgaven. Og der prøvede jeg det samme med, at det var ligesom hende, hun vidste bedst. Men igen så imponerede vi en grafisk designer ved at sige, at vi selv lærte de programmer, vi arbejder med. Vi har de kompetencer, vi får med inden for områder som kommunikation og visualisering, altså vores tankegang, hvordan vi bruger det. Med selve programmer som Photoshop, Illustrator, der skal vi selv sidde og være selvlært. Så der imponerede vi også på det område. Og ja, jeg byggede hele deres identitet op fra bunden af. Vi skrottede det logo, de havde i starten. Og jeg skabte et nyt logo, og jeg skabte alt det andet trykte materiale, der hører til, som brevpapir og visitkort. Og til sidst der sluttede jeg så af med og fik et kæmpe projekt. Jeg skulle lave et webdesign. Og det var også meget krævende. Hun har mange idéer, og hele tiden kommer med nye idéer om, hvordan jeg skal sætte det sammen. Og så til sidst så skal jeg sende det ned til Indien, hvor der er nogle programmører, der laver det gratis, fordi det er en hjælpeorganisation inden for kunst. Jeg lavede som sagt filmen, hvor jeg skulle lave en promotion video, der skulle være med til, at når hun er ude og prøve at få de forskellige donorer frem, eller ikke donorer frem, donorer hedder det, men dem, der kan give penge til at støtte det her projekt, der er lavet nede i Mexico i 1935. Man skal så godt nok være kunstinteresseret for, at det er noget, der er interesse, men det er så også den målgruppe, vi gerne skulle kunne ramme. Men det jeg sådan også vil fremhæve rigtig meget, når vi var derovre, det var jo, vi var så heldige, at vi troede først, det kun var én person, som var derovre, men vi viser, at hendes datters selskab, eller firma, det var der også, og hun havde en masse ansatte alligevel, når man tænker på, hvor stor virksomheden var, som var på vores alder, og de tog os ud og lærte os en masse ting om byen, og vi lærte noget af deres kultur. Så vi var faktisk, jeg tror vi var oppe på en 6 eller 7 nationer på en 10 mennesker, og det var jo fantastisk, plus vi også lærte deres venner at kende, og de er utrolig gæstfri. Det er sådan en oplevelse, man skal tage, hvis man har råd til det også selvfølgelig. Det koster mange penge. Spørg jeres bank, det gjorde jeg. og det er det hele værd. Man skal se det som en investering og ikke som noget, der er dyrt. Fordi det er der, altså jeg føler selv, at det der, jeg har rykket mest, det har været det sidste. Altså der er virkelig nogle krav. Det er ikke et skolekrav, for de kan jo sådan set være ligeglade, men her der er det faktisk en virksomhed, der forlanger det. Og det vil det også være, hvis du tager det i Danmark selvfølgelig. Nu er det så bare sjovt, fordi jeg aldrig selv har været i USA. Hvordan boede I, og hvordan finansierede I det? Ja, hvordan boede vi? Det var faktisk svært at prøve at finde noget lejlighed, det var meget, meget dyrt. Så vi fik Lia Poller til at hjælpe os, hende der har IACI. Hun kontaktede, jeg ved ikke hvor mange af hendes netværk. Og der fik hun en tilbagemelding om, at der var en dame, der havde sådan noget bed and breakfast. Det var det så egentlig ikke. Det var bare et værelse, hvor man havde eget bad, så det fungerede helt fint. Og vi boede ekstremt højt på 31. etage. Kunne se ud over Manhattan, vi boede i Uptown. Kunne se Central Park, og jeg ved ikke hvad, så det var rigtig, rigtig lækkert. Det var lidt gammeldags der, hvor vi boede, men hende vi boede hos, hun var rigtig, rigtig sød. Med hensyn til, at vi har brugt af penge, der er det jo meget individuelt. Mad, det kan være dyrt, hvis man ikke ved, hvordan man skal handle rigtigt. Det kan det. Vi fik nogle gode råd for dem, vi så lærte at kende, der hvor vi arbejdede. Det var fantastisk netværk. De viste, hvor man kunne spise billigt. Der var noget med, at man skulle spise billigt til frokost. Der spiser man meget, og så om aftenen spiser man lidt, for det er noget at gøre med, at de forskellige retter, som man går ud og spiser. Så til frokost der er de billigere, men så bliver retten sat op om aftenen, så det er dyrere at gå ud og spise om aftenen. Så med penge, der har vi brugt, jeg tror vi har brugt ca. 30.000 hver på 2 måneder. Planlæg, ja, så læg penge til side, planlæg din rejse, søg efter et sted at bo, så du har det hele på plads, inden du står i sidste øjeblik og skal afsted. Det kan klart anbefales. Vi var bare så heldige at komme ind hos en vældig venlig chef.
Lia Poller, der sørgede for bolig, for ellers havde vi heller ikke kunne finde noget bolig, hvis man ikke er i god tid.